Bukum, eller om det er til procent. Det må være til procent. Ej, vil du godt gå væk? De andre piger, det er synd for dem. Lad være. Lad være. Du skal ikke drille nogen. Lad være. Vi er ankommet til skolen, og prøv at se alle de her flotte farver. Det er bare ikke flot nyrenoveret. Ja, jeg er også nyrenoveret. Sådan op i skolen, man har stået der. I just drive. Den katolsk kirke, Oliver, med mosaik, vinduer. Ej, stop, Oliver, det er ikke sjovt.